sind brænder benzin af på H.C. Andersens Boulevard. En pige spørger med et lift, kan det cool med mig? Vi har siddet tilbage, vinduet ned, volumen op, sommerluften ind, mig og hende. Vi har det godt, huden glinser, damn det er hot. Vi kører ud mod Bellevue, og solnedgang sikkert et syn, og jeg følte for... Minuten. Während dieser Zeit können Sie dem Food Express und im Onboard-Shop unter anderem Parfum und Kosmetik sowie Bier, Wein und alkoholfreie Getränke einkaufen. Aus Sicherheitsgründen ist ein Aufenthalt auf dem Fahrzeugdeck während der Fahrt nicht zulässig. Bitte beachten Sie auch die Tafeln mit den Sicherheitshinweisen, die an mehreren Stellen auf der Fähre angebracht sind. Das Rauchen ist im außenliegenden Raucherbereich erlaubt. Bei Fragen wenden Sie sich bitte an unser Servicepersonal. Scanlines wünscht Ihnen eine angenehme Überfahrt. The captain welcomes you on board the Scanlines hybrid ferry, Princess. 21 år, drengesind, brænder benzin af på H.C. Andersens Boulevard. En pige spørger med et lift, kan det cool med mig? Vi har siddet tilbage, vinduet ned, volumen op, sommerluften ind, mig og hende. Vi har det godt, huden glinser, damn det er hot. Vi kører ud mod Bellevue, og solnedgang sikkert et syn, og jeg har følt det før, déjà vu. Da hun smiler og spørger, om vi ikke skal tage tilbage til byen, og ruderne dukker på grund af de ting hun gør ved mig, når vi cruiser. Alting er smukt nu, ikke også? Jeg må skrige nu, natten er vores. Lad mig selv at gå frem og tilbage, fra side til side. Lad mig selv at gå op og ned. Kom nu, bliv ved, lad mig se lidt sød på din krop. Baby, lad være stoppe, temperaturen stiger. Boulevard. En pige spørger med et lift, kan det cool med mig? Vi har siddet tilbage, vinduet ned, volumen op, sommerluften ind, mig og hende. Vi har det godt. Varför är man sämst på det här? Nej. Volumen op, sommerluften ind, mig og hende. Vi har det godt, huden glinser, damn det er hot. Vi kører ud mod Bellevue, og solnedgang sikkert et syn, og jeg har følt det før, déjà vu. Da hun smiler og spørger, om vi ikke skal tage tilbage til byen, og ruderne dukker på grund af de ting hun gør ved mig, når vi... Benzin af på H.C. Andersens Boulevard. En pige spørger med et lift, kan det cool med mig? Vi har siddet tilbage, vinduet ned, volumen op, sommerluften ind, mig og hende. Vi har det godt, huden glinser, damn det er hot. Vi kører ud mod Bellevue, og solnedgang sikkert et syn, og jeg har følt det før, déjà vu. Da hun smiler og spørger, om vi ikke skal tage tilbage til byen, og ruderne dukker på grund af de ting hun gør ved mig, når vi cruiser. Alting er smukt nu, ikke også? Jeg må skrige nu, natten er vores. Lad mig selv at gå frem og tilbage, fra side til side. Lad mig selv at gå op og ned. Kom nu, bliv ved, lad mig se lidt sød på din krop. Baby, lad være stoppe, temperaturen stiger, for vi high, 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 high. For mange mennesker, der danser og fester. Mig og hende danser tættere, bassen pumper, mangler luft. Jeg rører hendes læber, skrider videre, sommernætter. Hun tager med mig, det er lige så højt uden for sider. Drøber, varmen trykker, hvor går vi hen? Der er ikke det vi kan. Vi bader i et springvand, vådt tøj. Jeg kan mærke hendes krop, det gør mig højt, det kan ikke blive mere højt. Vandet fordamper på vores hud, svedige tanker, vi tager videre ud i natten, kigger på hinanden, hjertet banker og stopper op. Ingen andre, jeg ved ikke hvor vi er, men det er kun os nu, der kun os to. Natten er vores nu. Lad mig selv at gå frem og tilbage, fra side til side. Lad mig selv at gå op og ned. Kom nu, bliv ved, lad mig se lidt sød på din krop. Baby, lad være stoppe, temperaturen stiger, for vi high, high, high. Lad mig selv at gå frem og tilbage, fra side til side. Lad mig selv at gå op